mennesker mødes over hele verden hver evig eneste dag på computernettet. Og hvad snakker de her mennesker så om? På internet, der kan man vælge sig ind i en diskussionsgruppe. Det eneste, man skal gøre, det er, at man skal trykke ALT på sin computer, punktum. Og så skal man vælge et ord eller et emne, film, musik, øl. Og så er man inde i diskussionsgruppen, hvor man kan diskutere om lige præcis det emne, man synes er mest interessant. Og her er faktisk en liste over emner, og der står alt lige fra adoption, astrologi, asiatiske film, bonsai-træer, buddhaer, bøsser, kultfilm, Maria Callas, enlige fædre, Elvis. Jeg er interesseret i Bob Dylans musik. Lyrikken omkring Bob Dylans musik, teksterne til Bob Dylans forskellige udgivelser. Frank Justesen, 50 år, hobby, computerprogrammer og Bob Dylan. Han er en af de første private brugere herhjemme af internet. Det er et verdensomspændende computernet, som er startet på universiteterne. Men nu er det blevet muligt at koble sig på hjemme fra sin egen dagligstue. Der er blevet tilknyttet internet. Fik jeg så adgang til, at der fandtes faktisk en del mennesker, som havde sluttet sig sammen i det, der kaldes en brugergruppe i denne her terminologi, omkring Bob Dylan. Og den har en størrelsesorden på cirka 400 mennesker, fordelt over hele jordkloden, som udveksler erfaringer med Bob Dylan, med hans musik og med hans gøren og laden, hvor han spiller, hvorfor han spiller, hvad han spiller, og tekster, som jeg siger, nye plader, bootlegs, og hvad der ellers kan være omkring Bob Dylan. Her er så et brev fra Clive i England. Han søger efter teksten til en sang, der hedder Series of Dreams, som er fra et album, der hedder Bootleg-serie. Kære Clive, her er så teksten til sangen, som du ønsker. Hvis det ellers er andet, så skal du bare lade mig det vide. Frank. Of a series of dreams when I did come up to the top. Jeg kan eksempelvis kommunikere, hvad jeg meget ofte gør med folk i USA, hvor jeg sender brevet kl. 8 om aftenen, og så får jeg et svar kl. 8:30, hvis manden lige nøjagtigt var ved sin computer. Det er jo det, der er det fascinerende ved det, synes jeg, at man her nu udveksler erfaringer og informationer. Hvor meget tid bruger du foran din computer? Ja, jeg bruger temmelig meget tid. Nu er jeg arbejdsløs. Jeg blev arbejdsløs for en periode siden, og jeg bruger temmelig meget tid på. I USA anslås det, at omkring 12 millioner amerikanere er koblet til net, hvor man diskuterer alverdens emner, hører nyheder og måske finder en partner via computeren. The online world er blevet en livsstil. Herhjemme er tusindvis af danskere også online, direkte med på linjen. De er med på Fidunettet,